AIDS og HIV, det er stadigvæk en ret alvorlig sygdom, og det er den i hele verden. Vi ved også, at man med god medicin og en god behandling kan få et rigtig godt liv. Den mulighed synes jeg, at alle skal have i hele verden, og derfor så håber jeg, at du vil være med til at støtte AIDS-fondets rigtig store arbejde, som kan være med til også at fjerne nogle af de store fordomme, som der rammer de mennesker, der bliver ramt af HIV og AIDS. Du kan støtte min indsamling, og du kan faktisk være med til, at jeg kan vinde HIV-dagen på Borgen 1. december, og det kan du gøre ved at gå ind og støtte, eller gå ind og trykke på Better Now.